Ja, det er vores steamer. Den bruger vi, når at vi skal varme supper, eller varme noget andet, som skal i en stor gryde. Fordelen ved dem her er, at det ikke brænder så let på. De har samme system. Jeg viser jer den her. Man putter emnet ned i her, så tænder man på 10, og så lader man den stå og koge. Bruger de her til at røre med. Derefter, når man er færdig, så tager man suppen eller det andet op. Så putter man vand i, det gør man herfra, og så lader man den stå i et øjeblik. Så kan man gøre den ren. Det gør man ved, at man her trykker på den her, så tømmer vandet ud. Det gør det ned i graven. Og den virker så, når man slipper knappen, så stopper den. Og når man har gjort den ren, så kører man den tilbage igen. Det er det.